Hej, jeg hedder Carl Emil fra Coffee Shop, og jeg står her i Nordhavn, hvor vores rester Erik lige bag ved os er ved at klar at gøre en helt frisk roast af den bedste kaffe. Så lad os gå ind og se, hvordan han gør det. Det er lige herinde. Hej, jeg hedder Erik, og nu skal vi riste noget kaffe. Det er mig, der har espresso, så går på fart, og vi skal se, hvordan vi rister kaffe i dag. Den næste kaffe vil riste den Mexico Montegrande fra Chiapas-regionen, en estrictamente altura lavado. Det betyder, at det har blivet dyrket på en bestemt højde, den er vasket, det har en bestemt antal fejl på bønne. Det vi gør nu, det er, at vi suger kaffe op til den hopper, der ligger på toppen af maskinen. Der er den her op. Og på den måde, på en side, vi suger kaffen, men så på den anden side også, vi renser og fjerner alt støv fra kaffen. Nu går vi ind med Mexico Montegrande og den Chiapas. Kaffen falder ind nu, den rå kaffe. Det begynder at måle, da temperaturen begynder at falde i trumler. Og så bagefter vi starter med at arbejde med en Maillard-reaktion. Og så i den reaktion vi går fra at have cirka alle de forskellige kemiske reaktioner, vi går fra at have 100 komponenter cirka til omkring 1000 forskellige komponenter, der vil komme frem i løbet af den ristningstid vi har. Jeg står herude foran Eriks resteri nu, og jeg har en helt frisk batch af vores filterkaffe i hånden her. Den skal ligge og hvile et par dage, og så er den klar til at sendes afsted og drikkes.